Det er midt i bukkejagten. Sidst i bukkejagten. I dag vil jeg lige prøve at lægge lidt hundefoder ud. Fordi vi har for en uges tid siden, lige knap, der blev der set en mor, hun lige herhenne. Der er en mark lige ved siden af her med hestebønder. Så nu vil jeg sætte dem op i stien her og vente. Og nu prøver jeg noget hundemad med fjerkræ. Jeg har også spredt lidt tørkost, hundepiller ud her. Se om vi kan få lukket nogle af de der frem nu her, når det begynder at blive mørkt.
Så har jeg lige skudt min første mårhund. Jeg var lige ved at tage hjem. Det er 40 minutter siden solen gik ned, og jeg begynder så småt at blive for mørkt til at se noget. Lige pludselig. Som vi kan se ude i marken her, så er der nogle enkelte huller. Lige pludselig så jeg et eller andet mørkt. Jeg tog kikkerten. Så kunne jeg se, at den rejste hovedet op, at det var en mårhund. Op med riflen. En V-Max. Hvad er der, 50 meter, 60 meter hen til den eller sådan noget. Den faldt lige på stedet. Yes! Fantastisk! Min aften, den er reddet. Min bukkejagt er reddet. Det er det bedste, der kunne ske. Lad os gå hen og kigge på den. Så nu har jeg lige taget nogle latex-handsker på her, fordi de kan have nogle forskellige sygdomme. Lad os se en gang her. Jamen altså. Det er så dem her. Det er de her bæster, de helst skal have udryddet så mange af som muligt i Danmark. En ting, man skal passe på med, når man kommer hen til en mårhund, hvis ikke man er sikker på, at den er død, de kan godt finde på at spille død. Prøv at lige pludselig løbe væk. Nu er den godt nok ikke så stor. Jeg tror, det er en unge fra i år. Men jeg skal have kogt kraniet af og have det gemt. Super. Alle tiders.